Reaktioner med carbonhydrater. Formålet med eksperimentet er at undersøge, hvordan alkaner og alkener reagerer ved forbrændingsreaktioner og ved reaktion med dibrom. Så har vi nogle forskellige apparaturer, vi skal bruge, som er her, det gider jeg ikke tage det så. Og så har vi kemikalier, heptan, hexen, bromvand og sølvnitrat. Og så har vi starter med del 1, som er forbrændingsreaktion. Til at starte med, der skal vi placere et digellåg omvendt på en digel i et stinkskab. Og der overfører vi cirka 5 dråber heptan til låget. Og bagefter så antænder vi heptanen med en tændstik. Og så har vi noteret hernede i skemaet nedenfor med afbrænding af heptan, og så iagttagelsen herinde, at flammen er normal, og der kommer ingen røg op af den. Og så skal vi gentage eksperimentet en gang til med 5 dråber hexen i stedet for. Og det har vi så gjort herover, hvor flammen den er mere hissig og holder meget længere tid end den anden. Og så er der også røg. Og så vil jeg vise en lille video. Her, hvor vi kan se det. Her der kan vi se, der er flammen helt normal. Der sker ikke rigtig noget, og så går den ud bagefter. Ja, det var sådan set det. Og så tror jeg, at det er Stefan, der overtager del 2. Hej hej. Halløj Nina. Jeg vil godt snakke om del 2, substitutionsreaktioner. I stinkskabet overføres ca. 10 dråber bromvand til hver af de 2 ependorfører overfor. Desuden ca. 10 dråber heptan til hver af endofrørene og luk dem grundigt med låget. Noter iagttagelserne osv. osv. Bromvand og heptan i amfora 1 og 2. Udseende før omrystningen. Først lå farven i bunden i begge endofrør. Udseende efter omrystningen. Den var i toppen bagefter. Det sker efter blandingen. Og endofrør 1 efter cirka 10 minutter i mørket. Den er blevet delt i 2. Og efter 10 minutter i lys delt i 2 lag, hvor det ene er hydrofobt og det andet hydrofilt. I det efterfølgende arbejdes videre med endofrør 2 med plastikpippetter, suges en dråbe af vandfasen op, og den overføres til et lille stykke universalindikatorpapir. Der skal vi notere vores iagttagelser nedenfor og placere en dråbe af vandfasen på bundpladen og dryp 0,1 ml sølvnitrat oveni. Måling af pH-værdi i vandfasen. Det er om base og tilsætning af sølvnitrat til vandfasen. Den er en smule uklar, som du ses her. Tak for den, Nina, og nu vil jeg nok lade Mark tage del 3. I stinkskabet overføres ca. 10 dråber bromvand til et ependorf-rør. Og så skulle vi også overføre 10 dråber hexen til røret. Og så skulle vi så lugte og beskrive indholdets udseende. Og så skulle vi ryste og så beskrive indholdets udseende igen. Udseendet før omrystningen var, at vandfasen den lå i bunden, og efter omrystningen havde det mistet farven, men man kunne stadig se, at det var delt i 2. Halløj Nina, så er det mig igen. Nu er det tid til noget efterbehandling. Del 1. Afbrænding af heptan er et eksempel på fuldstændig forbrænding. Opskriv et afstemt reaktionsskema for forbrændingsreaktionen. Det har jeg så gjort her ved at skrive C7H16 plus 11O2, hvilket vil så blive til 7CO2 plus 8H2O. Og her kan du se, vores carbonkæde passer udmærket med alle hydrogenerne, plus de 11 O2'er giver til den følgende svarmulighed, som står lige her. 7CO2 plus 8H2O. Afbrænding af hex 1,1 er et eksempel på ufuldstændig forbrænding, da der dannes lidt sod. Opskriv et eksempel på denne reaktionsskema for denne forbrændingsreaktion. Det har vi så valgt at gøre på følgende måde.
C6H12 plus 6O2, hvilket vil give 3CO2 plus 6H2O plus 3 carbon. Og jeg fik for resten glemt at sige, at den her var en heptankæde, og det her er så en hexankæde, for der er 1, 2, 3, 4, 5 og 6 med så følgende carbonkæder på hver. Og plus de 6O2, hvilket giver 3CO2 plus 6H2O plus 3 carbon. Ja, det var så det. Nu vil Mark gerne overtage. Forklar indholdets udseende i epondør 2 før og efter omrustningen. Før omrustningen er diprom nederst, fordi det blev hældt i først, men efter omrustningen er det øverst, fordi diprom kan ikke lide vand, så det er løbet fra vandet, så vandet og dipromen ikke er blandet mere. Så diprom er altså sammen med heptan i toppen og vandet for sig selv i bunden. Og der har vi også et reaktionsskema her med vores fine carbonkæde her, som vi så plusser med dipromen, og det giver så vores fine carbonkæde her med bromid plus hydrobromid. 4. Hvordan kan man ud fra iagttagelserne efter 10 minutters henstand begrunde, at der ikke er sket en kemisk reaktion mellem heptan og diprom i Eppendorf rør 2 og ikke i Eppendorf rør 1? Det er fordi lyset får diprom til at blive til hydrobromid, som er polært, så vandet og diprom reagerer og laver en syre. I mørket får man ikke noget lys, så diprom reagerer overhovedet ikke. 5. Opskriv et reaktionsskema for substitutionsreaktionen mellem heptan og diprom. Der har vi så et her, lige her, hvor det er Ag plus Br, og det giver AgBr. Og det kan man se her, den kæde vil se sådan ud. 6. Forklar hvordan resultatet af pH-målingen i vandfasen kan understøtte, at der er sket en substitutionsreaktion. Siden at pH-målingen blev lidt rød, mener det, at der er en syre, som er kommet på papiret, hvilket er hvad vi har fået lavet, som er, og det stof er hydrobromid. 7. Forklar hvordan iagttagelsen ved tilsætningen af sølvnitrat til vandfasen kan understøtte, at der er sket en substitutionsreaktion. Det kan den på grund af, at der er kommet et bundfald i vores reaktion. Del 3. Opskriv et reaktionsskema for additionsreaktionen mellem hex 1 og dibrom. Det har vi så lavet lige her. Tada! Det har vi så kaldt for 1,2 dibromohexan og dibroman hex 1 til 1. Det via addition og de to bromer. 9. Forklar hvorfor det er nødvendigt at bruge 2 etomfrør i dette eksperiment. Det gør sådan, så vi kan sammenligne det mellem hinanden, så vi kan være 100% sikre på, hvad vi har med at gøre.